Yes. Lige været ude på badeværelse. Lige en ekstra video. Så men jeg må lige fortsætte med det en anden dag. Eller senere i dag. Jeg skal i hvert fald lige lade kamera op også. Så og det har ikke noget at gøre med, at den boks kun må udvides 40 cm i højden. Og kun 30 skal udvides så meget som muligt. Men der er jo ikke andet for end at købe. Og prøve at købe de der. Køb sådan nogle her, måske man skal lave dem selv, men det er så svært at lave sådan nogle billigere end 250 kr. Så jeg kan godt lide det der mål, et bundmål på 50x40 kan jeg godt lide. Det er nemt at lave en plade, der er 50x40, en træplade. Også nemt at dele målene ud, jo. Det er så 25x20, jo. Der er noget bunden og toppen og sådan noget. Det er de der bundmål, jeg har her. 25x20. Så man er nødt til at give noget mere plads til selve trollen. Giv den 15 cm der. Men det må jo komme ind på, hvad jeg vælger at købe og sådan noget. Man kan også købe sådan nogle hjul løs, men de kan koste 100 kr. Altså hvis nogle hjul koster 100 kr. Stykket, så er vi oppe på 400 kr. Her kan man få dem hele færdig monteret for 250 kr. Det er derfor. Så om det kan også være, at det er nødvendigt, at jeg køber, måske nemmere, at jeg bare køber hjulene selv. Man bliver nødt til at købe sådan fire gummihjul. Fordi så kan jeg så få sådan fire hjul, med, der kan låses. 1, 2, 3, vent nu. Nej, så kan jeg få sådan fire hjul der kan låses. Der skal være sådan nogle hjul med låser, det er sådan nogle gummihjul. Så jeg ved ikke, om man lige man kan altså det er jo målene, for det er noget, man kan ikke bare save 4 cm af enderne der, fordi så stikker hjulene ud, for det hjulene skal også tælle med. De hjul skal jo sidde, de hjul må ikke stikke ud over kanten, så de sidder sikkert også forkert. Den der, den stikker ud, det giver jo en total, når man har sådan en omkreds på en bagage, så er det jo total mål. Det er på alting, der stikker ud, hjul og sådan noget, også sådan en dims. Så den kan ikke sidde der på den måde. Men man kan jo lave sådan en prototyp. Nej, det er jo også når hjulene drejer, tæller jo med på bredden på bagagen og sådan noget. Så men det må man lige rode med. Så det er nok noget med. Nå, den boks jeg bygger der, den kan man gøre, så man putter den op på alle mulige andre underlag. Så, men jeg trænger lige til en, jeg skal hente en pakke nu. Så kan jeg jo lige godt cykle til Lidl og lige hente tre cola. Når nu er en gang, jeg skal jo tøj på og ud og sådan noget. Så jeg vil lige putte den skitse ned i en god plastiklomme. Så hvor vi andre synes, det er nemmere, at jeg skal bruge dem alligevel. Jeg synes, det er nemmere, at jeg køber fire af dem. Ej, jeg synes, det er nemmere at lave en plade på 50x40. Og den plade kan blive så monteret oven på alle mulige former for transportvogn. Og så den boks skal sidde oven på den der plade der. Det der er sådan mærkeligt, så de der plader, man kan udvide og sådan noget. Så den der grundboks, så må det nødt til at være på den måde. Jeg har en plade på 50x40. Og den plade, den boks kan sættes op på alle mulige typer transportvogn. Så derfor kan det godt være, at hele målet skal være endnu kortere. Så må du må lige, at det godt være, at den bare skulle være 70. Så der er en masse, så er der så 5 cm og sådan. Kunne også være 70 gange et eller andet. Fordi så er der så mere plads på det der. Men nu siger den der transportvogn er 72 i højden. 72 minus 15. Ja, det er så kun 57 cm. Så hvis nu var 70, jamen så er det så 50 cm. Så er det mere sådan en firkant, så er det sådan en 50x50 cm, der er 40 cm bred.
Så det kunne man også gøre, så er det nej, sådan så 55 gange 50, sådan 55 gange 50 gange 40, selve boksen. Men jeg kan ikke finde ud af at regne mere, vi også så 70, 55 plus 15, det er jo 70. Så det kan også være på det, vi skulle gøre det. Fordi så har man et par centimeter at gå, har nogle flere ekstra centimeter at gå efter. Og så 70 centimeter i højden, noget, hvad har jeg en bordplade her? Så. Nej, jeg tænkte på, at man kunne bruge den der boks, man kan bruge den til at sæde på også. Man kunne lave den som et sæde. Hvad har jeg som bordplade? Den er 70 cm høj, så det vil være lige så høj. 70 cm med hjul, så det vil være, og så vil den være, ja, 40 cm bred, jo. 40 cm bred og 50 cm lang. Så det kan man godt sidde oven på sådan en plade her. Så skal man bare have sådan en lille plade, man folder op, sådan en lille rygling. Og så sådan en lille plade, man kan skyde ud siden i 15 cm, så har man sæde til to mennesker. Godt lige skyde ud 15 cm. 20 cm, 15-20 cm kunne godt lige have sådan en plade, man lige skyder ud. 20 cm i hver, og så sådan et, ja, så et ryglæng, den er så 40 cm. Og så noget, man lige klapper op her, så har man sådan en lille ryglæng. Så har man sådan en lille bænk. Bænk, der kan sidde to mennesker. Du kan en lille bænk. Så kan man bruge den til at sidde på også. Plus så kan den udvides også, og man kan sidde inde i os. Så man kan lave sådan en lille bænk, der kan sidde to mennesker. Kan man gøre det med en lille ryglæn på 35-38 cm, sådan en lille ryglæn. Det ryglæn er jo så bare, jo, det er så ikke ude i siden der. Det er kun noget andet, så må man lige dele med ryg, det må man lige finde ud af. Og så sådan nogle plader, man lige trækker 20 cm ud, så kan man også bruge den som bord. Så kan det også være en lille bord, også hvis man får nogle... ja, så nu er 50 cm, så kan jeg jo have, det er jo så 25, 2 gange 25 cm. Så passer meget, at man kunne skubbe nogle plader ud 20 cm og sådan. Og så har en anden plade, man putter ned i sådan en mellemplade. Man putter i, så der ikke kommer sådan et hul i bordet der. Så må man lige prøve, det er bare lidt nemmere, når man lidt nemmere, når man har ting. Så fordi den der, tror jeg, kan altså holde til 400 kilo. Det er jo mange kilo, så det er jo så bare, hvis den der sådan aluminiumsramme, sådan en akvarieramme, sådan nogle aluminiumsprofiler, man bruger til, men det er sådan en, jeg skal købe til mig selv, men det er til en, jeg skal bruge. Og, nej, det er så den der, start med at købe fire af sådan nogle her, men de passer, den er for lang. Den er alt for lang, og de der hjul stikker ud. Så men det må man lige, hvor man kan flytte sådan nogle hjul og sådan noget. Og man kan det og sådan noget, ellers så kan man også, man kan, altså det koster 250 kroner stykke, så har man fået fire hjul for 250. Man kan skrue hjulene af, så 250 kroner. Divideret med fire. Jamen, så har man fået hjul 62 kroner stykker, de der gummihjul. Jeg skal prøve de der sådan gummihjul. Det er ikke sikkert, det er altså ikke sikkert, at man kan få købt dem løs. Det er ikke sikkert, at man kan købe sådan nogle gummihjul til under 60 kroner løs. Kommer altså også på to af mod andet og oveni. Så det kan så nemt koste over 100 kroner sådan nogle gummihjul, der kan låses. Så den der transportboks vogn har jeg givet 99 kroner for nede i Lidl. Den der. Det svarer til at have givet 20 kroner hver hjul, og så 20 kroner for pladen. Så
Det kan man altså ikke købe. Man kan altså ikke købe sådan noget af løs billigere. Og den der holder altså også helt vildt mange kilo. Lækkert, den holder 400 kilo, men den holder der sikkert 200 kilo. Når der står 400, så holder den nok 200-300. Tror jeg ikke, du kan smide en jernklods på 400 kilo, smide sæt den op på, så du knækker det. Den skal jo nok kunne holde 200-300 kilo, men så mange kilo skal du ikke bruge. Så den skal være mere end 150. Men jeg vil lige afsted og hente den der pakke. Så vil jeg lige lidt måske også, jeg ved ikke gøre, men så vil jeg have en pause nu. Så, men jeg har ikke rigtig penge, jeg har ikke penge til noget som helst. Man kan også godt bruge de der fire møbelhunde for 1000 kroner, kunne jeg godt bruge. Så man kan også bare starte med at købe to, jo. Så det finder du lige ud af, godt bare købe en. Du kan få været pakket af, flere hundrede kroner, så. En koster 300 kroner. Så hvis fragten er 50 kroner, så er det jo så kun 350 eller sådan noget. Så. Men gør det ikke nu. Jeg skal lige have min, YouTube-penge. Men at den skal udvides så meget som muligt, som det er pragt. Der skal være noget plads, man skal låse. De der stykker skal kunne låses med to bolte på en eller anden måde. Det bliver sådan noget puslespil. Så der skal være noget plads til at låse, når man udvider. Der skal dobbelt bolte, eller bare en enkelt. Vi finder ud af, hvordan det gør en gang.